Min skede Beduna. Var? er det ondt? Nej, det er okay. Den er sej, den kan flyve alt muligt. Hej og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Hvis du ikke allerede har gjort det, vil jeg som altid anbefale jer at gå ned og trykke subscribe og så klokken til, så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag er vi tilbage med noget mere Adopt Me, og i dag har vi altså Beduna med. Hej! Og vi skal klække æg i dag, og jeg har faktisk nogle æg, du gerne må få. Wow! Mm? Det glæder jeg mig til. Ja, jeg har i hvert fald nogle Aussie æg, og du kan nok også godt få. Jeg tror måske, jeg har et royal æg og nogle pet æg til dig. Så nu må vi se. Jeg håber, du får noget godt. Men jeg vil egentlig lige vise, her har jeg min krage, som jeg fik i min sidste video med Adopt Me. Hvad synes du om den? Er den ikke mega nice? Den er mega cool. Jeg wow. synes, den er vildt cool. Og der er en, der kom med forslaget, at den skulle Kravline. Og jeg grinte lidt, så det blev Kravline. Så nu hedder den Kravline, og den er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for. Men som sagt, skal vi klække en masse æg i dag. Så jeg starter bare lige med at give Beduna nogle æg. Og så må vi se, om vi kan få noget godt i de her æg i dag. Du kan godt lide at klikke æg, kan du ikke? Ja, jeg elsker at klikke æg. Sådan der, okay. Wee. Hvorfor er det så mærkeligt? Nå, hyggefis og nu så. Ja, elsker hyggefis. Jeg skal også have købt alle de der Robux pets på et tidspunkt. Jeg sparer sådan lidt op til dem. De er ret søde. Så nu har du 5 æg, som ikke mangler særlig meget. Jeg tænker også, jeg skal lige se, hvad jeg har for nogle æg faktisk. Okay, jeg har faktisk fundet ud af, at jeg har... Okay, de her, de er så ikke trænet, vel? Men jeg har også et royal egg til dig. Det er de der helt vildt dyr æg, så jeg håber, du får noget godt i det. Men den bliver vi nødt til at træne selv, for det har jeg altså ikke lige gået klar. Jeg har også et pet egg til dig. Lad mig lige se. Det her tror jeg måske... Ja, et almindeligt æg. Oh. Jeg tror måske, den er klar, men jeg er ikke sikker, ellers må du lige få det andet. Jeg har et alt for stort lær, jeg har ikke styr på, om de er klar eller ej. Nu må vi se. Ja, wow. Du har godt nok mange æg. Men er du ikke heldig, at du får en masse æg? Nu har jeg fået så mange æg af jer, imens at jeg har været med i jeres video og sådan noget. Nu er det min tur til at give dig æg, Beduna. Sådan er det. Har du det? Ja, jeg tror, jeg har fået juleæg og alt muligt. Nå, det er længe siden. Ja. Det er mega, mega længe siden. Men har du set om det der patteæg? Hvor meget mangler det? Det er næsten klar. Det er perfekt, perfekt. Okay, så tænker jeg bare, jeg starter med trudelut her, og så må vi se, hvad der er i vores første æg. Vi starter med Aussie-æggene, og så tager vi et pet-æg og et royal-æg for at samle ind til sidst. Og så må vi se, hvad der er i de her æg. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg mangler kun en skildpadde, og så mangler jeg 2 kænguruer. Hvad mangler du? Altså, jeg har ikke engang nogen skildpadde eller kænguru, så... Vi krydser fingre for, at der er en skildpadde eller kænguru i det æg, så... Det håber jeg. Hvad var det, du sagde, Beduna? Mit æg, det er tørstigt nu. Men, så tag noget vand. Nu må vi se, hvad der er i. Brændslukker. Den mangler jo 2. Men nu har den fået noget vand. Og jeg er tørstig. Det er okay. Poolparty. Men skal din til poolparty? Ja. Yeah. Skal den? Dit æg? Yeah. Så lad os da til poolparty. Hvorfor siger du ikke noget, Beduna? Gå da der, sagde. Ja, det sagde du faktisk lige. Det var præcis, jeg sagde. Men jeg har manglet det længe. Og jeg er også sulten. Hvorfor er det bare mig, der er sulten? Jeg vil gerne have mit pat, der er sulten. Hvad er det her for en labyrint, mand? Oh my god. Det ved jeg ikke. Du kan bare trykke exit home. Oh, smart. Skal du med i min flower wagon? Ja, det kan jeg ikke. Trudelut, ud. Du må gå. Hvor med dig? Du må gå. Men mindre du er en skildpadde, så er det ret langsomt. Men jeg synes faktisk, de er ret hurtige, skildpadderne. så kører vi her i blomsterbi. Vi har begge to blomsterkrans på, Beduna. Ja. Ej, hvor er så. I flower powerbilen. I flower powerbilen. Sådan. Ja. Perfekt. Kom her, trudelut. Vi skal ud og bade. Okay, Beduna, hvad er dit drømmepet? Altså sådan, er dem, man kan få, eller dem, man ikke kan få? Er dem, man kan få? giraf. Og din vildtid, har du en giraf? Nej. Okay, jeg kunne også vildt godt tænke mig en giraf. Der var på et tidspunkt en, der tilbød mig den, men så fortrød hun. Og så var jeg rigtig trist. Men jeg har så mange andre søde pets. Ja. Så det går nok. Jeg er ret glad for min krave. Sådan en havde jeg aldrig troet, jeg nogensinde ville få. Den er også mega cool. Mm.
Hvad er dit, sådan, okay, hvad er dit yndlingspet af dem, du har? Det er pandaen, men udover pandaen. Altså, pandaen er nok faktisk ikke min yndlings... Wow. Hvad får du? Nå, ej, hvor den så... I en lille frømis. Har du sådan en i forvejen? Ja. Er de vildt søde? Hvor mange har du? En. Så kan du snart finde næren. Og det var sådan lidt den, jeg fik af dig. Har du fået den af mig? Jeg byttede den med dig. Oh, det kan jeg slet ikke huske. Jeg har bare så mange af de der frøer der. Ej, hvor den søde. Du skal bare lige have to mere. Jeg elsker dig, de er vildt søde. Det er ligesom, når man får kænguruen, så hopper den sådan, så man er helt forvirret. Den flyver helt ud af billedet. Og sådan hopper lige, når den klækker. Det gør frøen også. Den er vildt søde. Ej, hvor sødt. Okay, tager du et nyt æg frem så? Ja. Okay, så må vi vente til, at Trudelut er klar til noget. Oh, og de mangler også kun én. Der er nogen, der mangler en, og nogen, der mangler to. Okay. Det er også fint. Lad os se. Så må vi vende tilbage, når næste æg er klar til at klække. Mm. Yes. Skal vi køre i min hundemobil? Det kan vi godt. Jeg har også en bananmobil. Wow! Okay, hvad sker der? Er dårlig. Okay, jeg har noget andet. Vi har et hus. Lad os køre i et hus. Oh my god. Eller... Oj, vil du have et hjerte-hoverboard? Lige nu vil jeg ikke noget som helst. Jeg vil gerne være væk fra det her hus. Sådan. Okay, event. Har du et hjerte-hoverboard? Er det ikke det, man køber fra Robux? Jeg har tre. Okay. Du må godt få en af de tre. Jeg ved ikke, hvor jeg har dem fra. Tak. Jeg havde faktisk overvejet at købe den for et par dage siden. What? Nå, jamen nu får du det af mig. Jeg er i gave med mig i dag. Okay, så hvis vi bare kører på vores hoverboards. Sådan der. Woohoo! Sådan der. Nej, de fik det dumt. Nej, det er dumt, det her. Okay, vi skal hen, og så skal vi købe et nyt pet, som er kommet herinde i midten. Prøv at se, kom en bit under. Okay, hvor er vi? Kan du se ham Burt her? Burt! Han har haft et dyr til salg for sådan 1000 bucks, og nu koster... Nej, men hvad? 10.000. Det er mærkeligt nej, tal, det der. Det er mærkeligt tal. Jeg tror 10.000 bucks, og så 1.000 bucks, og så 10 bucks, og så 0,01 buck, og nu er de gratis. Wow. Snit skal vi have. You rock. Sådan. Det er sådan en aprilsnart ting, så vi har dem ikke længere, når vi lukker ud, men man kan flyve på dem. Åh, vent. Jeg tror, jeg står her og prøver at lege med dit æg, og så, eller din sten. Og så var det slet ikke min. Jeg skal lige kalde den noget. Den okay. Skal hedde... Okay, hvad skal min hedde? Min skal hedde Beduna. Var? er det ondt? Nej, det er okay. Den er sej, den kan flyve alt muligt. Så vil jeg kalde min for Burt. Burt? Eller det er Burt. Ja. Ej, det er ærgerligt, man mister den, når man lukker ud. Det er faktisk ret cool, eller lidt grimme, ikke? Men... Jeg vil gerne beholde den. Det kunne være vildt fedt, hvis man kunne beholde den. Nå. Yeah. Ej, jeg kan godt lide den. Jeg er glad for min sten. Ja, det er vildt sød. Man skulle bare kalde den sten, jo. Det var jamen, oplagt. Det var der allerede en, der havde gjort, jo. Nå. Det havde Emilie gjort, så tænk. Eller Emilie. Ja, okay. Ej, jeg tænker at tage Trudelut tilbage igen. Fordi den vil gerne sove. Trudelut dog. Trudelut vil sove. Vil din sove? Den anden vil gerne sove. Kom her med ind. Så kommer vi ind i nursery, og så kan vi sove. Hvor meget mangler de ind? Den mangler to. Men den vil også på camping, ved den ikke? Jo. Okay, skal fedt. Vi så ikke bare tage på camping? Okay, vi tager på camping. Man kan jo sove på camping. Det er rigtigt. Det er bare, når min camping forsvandt, og nu vil de i bed. Oh. Lad os tage hjem til mig i stedet. Lad os gøre det. Jeg har sådan en prinsekarat. Karet. Åh, den er sejt! What, den er sej. Jeg har også bare fået den sådan tilfældig. Jeg ved ikke, hvorfor. Folk giver mig sådan nogle seje ting, men så er der bare giver mig ting på ryggen af dig? Nej, jeg får dem bare! Jeg har ingen idé, altså. Men lad os tage hjem til mig. Jeg bor lige her. Ja. Hvad synes du om min kørsel? Du parkerer virkelig dårligt. Jeg har heller ikke kørekort til den. Nå, det kan man godt se. Ja, det er ikke så godt. Hvad? Og der. Du kan tage din i bad først, og så lægger vi dem til at sove samtidig, tænker jeg. Åh, hvor hyggeligt.
Så du kan bare gå i bad lige her hen. Ja, nok. Okay, der. Badekar, eller badebassin. Ja, de andre er sådan lidt irriterende, for så bliver dyrene derop. De kan ikke komme ned igen. Åh, du er mærkeligt. Okay, okay, okay. Hvad? Men hvad, det er min? Du har sat min! Du har sat min til! Åh, trunnet! Det er bare undskyld, trunnet! Men hvor er mit han? Den hedder Tupiduna from Sosadio. Nej, det er ikke min. Er det ikke? Min er den her. Åh. Oh. Skal den ikke i bad, så? Jo. Er den i bad nu? Den er i bad nu. Okay, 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 okay. Jeg var lige ved at blive bekymret. Men nu klækker den selvfølgelig ikke efter badet. Vi skal hen og sove bagefter. Så kan vi klække dem samtidig. Så skal vi se, hvad vi får. Sådan, hvad vi får. Vent. Så kan vi se, hvem der får det bedste, hedder det. Okay, er din klar nu? Ja, den er klar. Okay, jeg tager jeg den her ting. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad for en der er min, og hvad for en der er din. Nej. Lad os bare prøve. 3, 2, 1 nu. Vi gjorde det! Vi gjorde det! Okay, okay. Lili, du står lidt i vejen. Vi kan ikke se vores æg, jo. Nej, okay. Og din er også tørstig nu. Wow, den skal nice. Den være så. 3, 2, 1. Nu. Mit forsvandt. Åh, den er her. Vi har fået det samme. Ja. Ved du, hvor mange jeg har det med? Nej, alt for mange. Jeg kan forestille mig, det er mange. Skal vi give dem tvillingenavn? Ja. Hvad skal de hedde? Det ved jeg ikke. Kom Ogo nu. Og Bogo. Og Ungo og Bungo. Nej, Ogo og Bogo. Ogo og Bogo. Okay, det var også mærkeligt sagt. Ogo og Bogo. Min hedder Bogo, så. Nej, det kan den ikke hedde. Kom med noget nyt. Nej, vi kan heller ikke hedde det. Patron. Nej. Patron? Nej, det er slet ikke et navn. Holger. Og. Og Bolger. Okay, min hedder Holger. Jo, så skal min hedde Bolger. Jo, siger du. Du kunne da bare sagt et bedre navn. Den kan ikke hedde Holger. Nå, men så kald den Holger. Dolger. Dolger? Hvad er det for nogle navn? Okay, den hedder Holger. Holger og Holger, det er også sødt. Ja. Hedder den Holger nu? Nå, for det er sødt. De er forældre, det ved jeg ikke. De er fine. Jeg har allerede næren, så jeg er sådan... Okay, skal vi tage et nyt æg frem, så? Ja, lad os det. Jeg har den her. Nielsen A. Nielsen A. Nielsen A. Nielsen A. Og de mangler to igen. Men hvad? Der mangler to. Nej. Nå, jo. På den måde to, ja. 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 Hvad mente du? Jeg troede, du mente, at to af behovene var dens. Af dem, som allerede kunne klares, men det er mine. Nå. Jeg lukker helt sindssygt. Det kan jeg jo ikke se. Okay, skal vi lige tage på hospitalet, så? Ja, hvis I bare kan for nå vores egen skyld. Ja. Ja. Altså, jeg skal jo alligevel vente lidt, fordi din først lige skal være færdig, ikke? Ej, skal vi prøve en af mine andre sjove køretøjer? Det kan vi godt. Okay, hvad har jeg mere? Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg har så meget mere interessant. Okay, lad os køre i den her. Ej, du skal seriøst lade mig spawne den op i mit ansigt. Okay, jeg fjerner den lige, og så går du lige væk. Okay, farvel. Sådan der, så kan du sætte dig ind. Der er sådan en sofa derinde. Jeg har altid ønsket mig et hus. Ja? Jo. Nu har jeg to hus. Ej, hvor er det hyggeligt. Så er vi simpelthen på bumletur. Ja, ui, jeg kan slet ikke se noget. Det er ligesom at køre med sådan en campingvogn. Ikke at jeg prøver at køre med en campingvogn, men det ligner lidt. Oh. Det er lidt en campingvogn. Det er lidt en campingvogn, nemlig. Okay, sådan der. Og så der. Sådan der. Så går vi her. Hvor skal vi hen? På hospitalet. Oh, så skulle jeg nok ikke have været stoppet endnu. Oh, der er hospitalet. Okay, jeg var helt forvirret. Det var bare fuldstændig modsat vej. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige kunne huske det, men jeg fandt det. Gud. Goodie. Okay, goody, så vi skal lige herind. Men kan man gøre det der med... Nej, vi tager bare en masse æbler. De er gode at have. Ja. Så har vi også til, hvis vores dyr de lige pludselig skal have et æble. Hvis de prutter. Ja, hvis de prutter. Jeg synes altid, de ser så grimme ud, når de sådan stinker og det hele. Men de skal ikke engang i bad. Altså, man kan kun give dem et gyldent æble eller snakke med ham der sygeplejersken ting. Det er noget mærkeligt noget. Det er lidt noget mærkeligt noget, men jeg er sulten og tørst, jeg skal sove. Jeg tænker bare, at vi kan vende tilbage, hvornår vores æg er klar. Vent, hvor mit æg overhovedet henne? Sådan der. Jeg tænker bare, at vi vender tilbage, når vores æg er klar til at klikke. Jeps. Okay, Vidunna, er dit også klar til at sove? Ja.
Okay, lad os gå herhen. Herhen. Vi skal hen til sengene, og så kan vi sove samtidig, når din lige er klar, når den har fået drukket noget. Jeg ved ikke, din er bare tørstig, er den, ikke? Den er både tørstig og sulten, så jeg tænker, jeg lige finder et eller andet, jeg kan give den. Jeg kan give den en sandwich. Det er altid okay. Godt. Jeg har også alt muligt mærkelige. Stone 2. Nå, det er hendes. Okay. Nu er vi klar. Okay. Men min, den mangler ikke særlig meget, for jeg kom til at lægge den til at sove ved et tilfælde. Så du kan bare lige lægge din i først, tænker jeg. Så håber jeg, det er min. Jeps. Ups. Sådan der. Sådan der. Nu klikker de. Okay, min klikker lige om lidt. Så vi ser min, og så ser vi din, og så ser vi, hvad der er i, og så... En kelpie. Fik du også en... Okay, du fik en dingo mere. Jeg får en dingo mere. Okay. Det var ikke så imponerende. Det er ikke en skildpadde eller noget som helst. Hvor mange har du egentlig tilbage af de der årsjæg? Jeg har 2 tilbage, som du har givet mig. Okay. Jeg har også 2, så. Jeg har en fra Nora. Så hvor meget mangler din? Din mangler kun en. Okay, ja. Så vender vi tilbage lige om lidt. Beduna, er det her dit hus? Ja, det er mig, der bor her. Har du et bad? Ja. Må vi låne badet? 3. Ja. Okay. Lad os tage hen til dig. Du har en kæmpe stor lejlighed. Hvad skal man bruge sådan en stor en til, når man kan bygge på taget? Så kan man både bygge indeni og bygge en hel masse på taget. Nå, okay. Jeg er bare for nærig, tror jeg. Der er 2 hernede, men der er faktisk også et ovenpå her. Ovenpå? Ja, det er gæstefaciliteter. Er det her gæstefaciliteter? Ja. Til dig? Jamen, det er fordi, jeg kunne ikke skrive til gæster, eller til besøgende, eller til et eller andet. Så jeg må gerne låne den her? Ja. Og så låner du den anden, eller bruger den anden? Jamen, hvem skal vi se først? Dem begge to. Vi kan jo ikke se begge to på en gang. Der hendes ikke klikker også nu. Hun har fået en dingo. Okay, lad os tage mit først, så. Okay. Så, men det var ikke mit. Det var mit. Jamen, så tager vi dit først. Kan vi ikke bare tage dit, så? Okay. Sådan der, så tager vi dit først, og så tager vi mit bagefter. Så, Aussie Egg, hvad er du for en? Hvad har jeg givet ved Duna? Det må gerne være en skildpadde eller sådan noget, så bliver jeg lidt glad. Ja. Hvad får du? Yay! En kelpie! Okay, hvad har Nora så givet mig? Jeg synes, det er sjovt med sådan nogle gaver, fordi det er sådan tilfældige gaver. Nu har jeg givet dig en masse æg, og jeg åbenbart givet dig nogle rigtig dårlige nogen. Så det er super ked af, vil du nå? Sådan er det. Okay, hvad får vi i dig, Nora? Det var bandekult. Ej, jo. Dem vil jeg altså ikke have flere af. Okay, men du havde sidste års æg. Jeps. Jeg har pandaloberne. Hvad? Pandaloberne. Ah. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men skal vi ikke bare blive herinde i dit hus? Så kan det være, at vi får brug for det her senere, når de er klar til klik. Okay. Men det her, det er sådan lige det eneste, jeg har indrettet. Og så lige hernede. Hvad skal du bruge sådan et stort hus til, så? Jamen, jeg tænker at indrette hvert rum i et nyt tema. Wow. Det kunne være, at jeg lige skulle slette nogle ting her, som ikke skulle være her. Altså flyttekasserne, der stadig står her en uge efter, jeg har flyttet ind. Wow, Beduna, hvor du langsom. Ja. Jeg kan godt lide, at du køber sådan et stort hus, og så står det bare helt tomt. Men altså, der er jo tid nok, ikke? Altså, nu står der her, bor Beduna. Kommer der så til at stå her, bor Catrine på en af dem? Det kunne der faktisk godt komme til. Det tænker jeg faktisk. Seriøst? Ja. Det glæder jeg mig til. Okay. Ser man det? Jamen, det var sådan, det var sådan et helt hotel, jo. Nærmest. Ja. Ej, hvor spændende. Jeg tror måske... Altså, jeg ved ikke lige, hvor jeg skulle få plads til en lejlighed til dig i mit kæmpe store lejlighedskompleks, eller hvad det hedder. Men altså, nu må vi se. Det glæder jeg mig der til. Okay, de er simpelthen sultne. Jeg har noget mad til dig, Beduna. Tror jeg i hvert fald. Hvad er du mest til? Er du mest til vandmelon, en taco, en tærte, nogle popcorn, eller pizza, eller en slikkepind, eller hvad en hotdog, ost? Hvad kan jeg byde dig? Nu har du sagt så mange ting, jeg ikke kan huske. Hvad med skildpaddemad? Skildpaddemad? Altså, har du sådan noget?
De gange, hvor jeg har fået en skildpadde, så har jeg givet dem hotdogs. Okay, men så tror jeg helt sikkert, det er en hotdog, jeg skal have. Du får en hotdog, så. Jeg ved ikke, jeg mangler lidt en skildpadde, men, men fik du den ikke? Næ. Kan jeg overhovedet finde ud af det? Og sådan der. Nej, jeg spiser en salgstop. Okay, jeg skal også lige finde ud af. Skal vi bare feed, og hvad skal min have? Nej. Den skal have en vandmelon. Er vi klar? Jeg har feedet. Jeg troede, vi gjorde det. Okay, det var Nemo. Yes. Vil du gerne have sådan en? Ja, altså, jeg har ikke fire af dem endnu. Åh, pandabjørn. Nej, det er en koala. Koala-bjørn. Nå, jeg elsker koala-bjørn. Jeg bliver så glad hver gang. Okay, så vi fik en koala-bjørn og en emo. Var det vores sidste æg med... Du skal ikke kalde den for en emo. Det hedder en emo. Jeg siger emo. Ja. Ja. Det var det sidste. Okay. Men hvorfor er jeg kun åbnet fire? Jeg tror, jeg mangler et æg. Så det må være det må være det her. Og så kan du gå og træne dit royal egg imens måske... Jeg tror faktisk, havde jeg et, der manglede behov? Okay, så jeg har det her, der hedder Alex. Og så vil vi se, hvad det bliver. Og så bagefter skal vi klække pet egg. Og så skal vi altså klække de her royal eggs. Som kan være noget virkelig, virkelig godt. Men indtil videre har jeg kun haft held med det én enkelt gang. Så nu må vi se, hvad det bliver til her i dag. Men nu må vi se. Ja. Ja. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Nå, Beduna, må jeg låne et badekar? Jamen, du kommer bare herind. Hvorind? Det er min pet station herinde. Pet station. Okay. Kom her, lille pet-æg. Du skal der... sådan der. Du skal der i bad, du skal. Og så må jeg se med dig, det pet-æg. Nå, det bliver rigtig fint. Jeg Men det er også et pet-æg. Okay. Men jeg mente nok vores æg. Jeg ved det ikke. Jeg er sådan helt... Ja, nu må vi se, hvad der er i. en frø. Det er lidt sådan dumt, for jeg mangler sådan kun skildpadder og kænguruer. Men jeg synes stadig, frø er mega nuser. Jeg synes også, de er vildt søde. De er mega søde. Nå, men vi havde et pet-æg, vi skulle have åbnet. Nu skal I sgu. Dårlig timing. Det skulle jeg have gjort med pet-ægget. Nå, men jeg har... Den her iPad Play. Og du har pet-æg. Det var det, jeg mente, der er pet-æg. Ja. Nå, men lad os da se, hvad det bliver til. Det kan jo være, alle de standard pets. Og så bagefter prøver vi et royal egg. Som er dem her med kongekroner. Så de skulle være rimelig gode. Klæder du dig? Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad for nogen jeg mangler. Jeg kan ikke huske det. Jeg mangler en drage. Oh. Du har vel både en drage og en indjørning, har du ikke? Jo, men jeg har fået dem begge to. Okay, så du har ikke sådan fundet en selv? Nej. Det er spændende, Så må vi se, jeg håber, jeg får en drage. Men jeg kunne også godt tænke mig en indjørning. Jeg vil også gerne have en indjørning. Jeg har faktisk skidt en indjørning væk her i min sidste livestream. Så jeg havde tre indjørningerne, men nu har jeg to. Wow. Ja, jeg ved ikke lige. Jeg får alle mulige dyr, uden jeg sådan lægger mærke til det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik en indjørning på et tidspunkt. Men nu, hvis folk vil af med dem, så må de da gerne. Okay. Ja, må I da godt. Nå, men jeg passer lige mig selv herop. Jeg skal også i bedre og sådan lidt forskelligt. Nå ja, også mig. Jeg mangler bare det hele næsten. Jeg skulle lige til at sige, så vil jeg spise og sådan. Jeg kan ikke spise hundemad. Ej, selvfølgelig kan du ikke det. Eller dyremad. Dyremad. Okay, Beduna, det er nat. Hvor har du en seng henne? Samme sted som før. Det kunne jeg have sagt mig selv. Yep. Skal vi lægge dem til at sove samtidig? Okay. 3, 2... Nej. Der er en, der ligger i din seng. Jamen, der er to hernede. Er der to dernede? Så kan vi ikke se, hvem der har fået hvem. De lige står oven i hinanden. Det er fint. Vi sætter dem. Sådan der. Bum. Okay. Nå, hvad? Jeg kan ikke sætte... Nå, du har sat dem begge to. Okay, børnehavetrine, altså. Børnetrine? Nej, børnehavetrine? Jeg ved det ikke. Katrinehave. Lad os bare se. Hvis en af dem er legendary, så bliver jeg lidt ked af det, hvis det ikke er mine. Ja. Ej, det bliver jeg ikke. Hvad filen? En fennec fox. Og en puma. Okay, jeg fik en puma, og du fik en fox. Men hvad... Er de gode? Om de er gode? Mine er rare. Den er ikke så god.
Altså, det ved jeg ikke. Jeg har en neon fennec fox. Okay. Jeg tror også, jeg har 4 fennec fox, så... Jeg mangler ikke nogen af dem. Men... Nå, hvor den så! Wow! Okay, men ja, vi har begge to et royal egg. Vi skal bare lige have trænet det op. Mm. Og så må vi se, om der gemmer sig en legendary. Det. Vi har ikke været så heldige i dag. Nej, ikke helt vildt. Nej, men vi har stadig det æg, og der kan altså meget godt være en legendary det. Eller, jeg tror, jeg har fået en indjørning. Tror du, du får en indjørning? Mm. Hmm? Jeg kunne godt tænke mig en drage. Lad os kalde dem indjørning og drage, så. Ja. Jeg skal finde mit æg. Det er så mange dyr. Sådan der. Okay, så min skal hedde drage, fordi jeg vil ikke have en indjørning. Eller jeg vil også gerne have en indjørning. Det kunne være så sjovt, hvis jeg fik en indjørning, og du fik en drage. Ej, lidt. Den kunne ikke hedde indjørning, så jeg har kaldt den for hest med horn. Så jeg tænker, hvis jeg får en drage, eller hvis jeg får en indjørning, og du får en drage, så kan vi vel bytte eller sådan et eller andet. Ja, det kan vi godt. Okay. Men wow, okay, din mangler faktisk ikke så meget. Jeg mangler sådan lang vej, så jeg tænker måske, at vi kan vende tilbage, når de sådan nogenlunde er klar til at blive klækket. Lad os det. Men er du blevet glad for din sten? Jeg er virkelig glad for min sten. Det er så man mister den. Kan vi ikke lige skrive til Adopt.me og sige, at de skal lave det til et rigtigt pet, for det er faktisk rigtig cute. Det er sådan lidt dumt. Det er vildt sjovt, der står sådan en burt og bare siger, at den her har kostet mega meget, og det er en sten, og det er det bedste i hele verden. Så kan man bare få den, og så kan man ride på den. Man kunne ikke sælge den, det var det, han sagde. Han var så ked af, at han havde købt så mange af dem på sådan Amazon eller sådan et eller andet. Og ja, så kunne han ikke gøre så meget. Nå, vi skal i bad. Det skal vi da. Buttercar. Jeg ved ikke, hvad for en... Nej. Jeg kan aldrig finde ud af, hvad for en, der er min, og hvad for en, der er din. Nej! Jeg gjorde det ikke. Der er altså 2 badkar oven i hinanden hernede. Men jeg kan ikke få min egen i bad nu. Jeg kan ikke se det. Jeg tror, den er i bad nu. Ja, den er i bad nu. Husk at have æbler. Vi har æbler! Okay. Du er ikke længere dirty, så kom lige op fra badet. Og så skal vi lige give dig noget æble. Kom her. Rave. Sådan der. Godt, så jeg fodrede faktisk min for en gang skyld. Det er rimelig imponerende. Wow. Pool party! Yay! Okay. Jeg har fået en ethjulet cookiecykel lige pludselig. Sådan. Jeg har faktisk også en bananbil. Den skal jeg sidde på. Har du også et almindeligt hoverboard? Nej. No. Men hvorfor blev den ikke rask, da jeg gav den et æble? Du har måske givet min et æble. Nej, det er dig, der er syg måske. Nej, den er rask nu. Okay, fint. Vi skal til pool party. Det er dig, der er syg. Det er dig, der lugter. Jamen, jeg er også syg. Jeg kan da også godt spise det. Men mit æg lugtede altså også. Nå, okay. Sådan der. Din er næsten ved at klække jo. Der mangler kun lige sådan 2. Hold da op, det går hurtigt for dig. Hvor er mit æg henne? Hvor er mit æg? Jeg ved da ikke, hvor det er. Den kommer op, det der. Jeg vil mad! Nå, hvor cute. Jeg kan ikke gå uden mig. Nej, I kan ikke gå ud. Du er sødeste drag i verden. Det ville være så dumt, hvis vi så fik et eller andet virkelig dårligt. Ved du, hvor meget sådan et koster? 1450. Har du købt sådan et før? Flere. Har du fået noget godt i dem? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, jeg har fået bedre ting i cracked egg, end jeg har fået i sådan nogle her. Det kan godt være. Og jeg har faktisk fået en unicorn i en, tror jeg. Så helt dårligt har det ikke været. Okay. Du mangler en fra klik. Ja. Skal din noget nu? Nej, overhovedet ikke. Min mangler ret meget. Okay. Vi skal ikke tage i skole, så. Skal din i skole? Ja. Nej, jeg tænker, vi klækker dem samtidig. Ja. Så kan vi bare lige tage på, det ved jeg ikke. Skovtur. Hvor skal vi på skovtur? På tur jeg vil, med? Jeg vil gerne bo her. Jeg vil også gerne bo der. Her det kan du ikke, for nu bor jeg der. Jeg kan heller ikke bo der. Nå. Hvor mange Robux koster det? Det var, jeg købte på tilbud til sådan -75% eller et eller andet. Ej, hvor snød. Jeg vil virkelig gerne bare kunne bo inde i byen. Det ville være så meget nemmere. Men altså, der kommer nogle gange sådan en gang imellem, hvor alle tingene bare er på tilbud, så skal man bare holde øje. Okay. Jeg glæder mig. Jeg gav næsten ikke noget. Skal jeg prøve at gå herind? Ja. Jeg er faktisk ikke så tit herinde. Jeg ved ikke, hvad er det? Indkøbscenter? Ja, der er også en tøjbutik, hvor man kan købe sådan nogle vildt seje ting.
Og det var det dummeste, fordi så købte jeg... jeg købte det her. Hvad købte? Men, det why der? Though, altså? hvad kostede det? Ret meget, så vidt jeg husker. Nej, okay. Vent, var det overhovedet i butikken, eller var det bare herinde? Jeg ved ikke. Jeg kan ikke se, hvad det koster, fordi jeg har købt det. Jeg tænker lige at købe lidt til mit Royal Egg, fordi jeg synes, den skal behandles rigtig godt. Så den skal have... Ej, hvad kan sådan en royalt æg godt lide? Tærte. Er det ikke sådan lidt royalt? Ja. Tærte. Eller kage. Jeg tror, jeg køber min kage, og så skal den have noget at drikke. Hvad skal det måtte være? Det ved jeg ikke, men jeg blev helt vildt tørste, da du snakkede om noget at drikke. Prøv lige at se sådan nogle chokolademælk her. Jeg skal have en chokolademælk. Ja. Den er skide usund, så. Men drager, de må gerne spise usunde ting. Tænker også lige at købe en hamperryg. Måske jeg skulle give den en hamperryg. Så bliver den stor og stærk. Ej, ja, det kan da godt være, at de godt kan lide god mad. Jamen, det tror jeg nemlig. Ja. Ja? Nå, det er fint så. Så må vi bare vente til, den har lyst til at spise eller drikke noget. Og så skal den have en hamperryg. Jeg mangler kun to ting. Så når den er såret, så er vi klar til at klække de her to royal eggs. Og så må vi håbe, vi får en legendary. Okay, så er vores Royal Eggs altså endelig klar til at blive udklækket. Som sagt vil jeg lige give min drage en hamperryg, fordi min tanke er altså, at drager, de er sådan nogle store, stærke dyr. Og hvis de får hamperryg, så klarer de sig altså godt og bliver store og stærke. Og så bagefter skal vi give begge æg et gyldne æble. Skal vi starte med en, eller skal vi bare tage dem samtidig? Det er op til dig. Skal vi bare tage dem samtidig så? Jamen, vil du give den hamperryggen først? Fordi jeg har givet den hamperryggen. Oh, okay. Jeps. Skal så giver vi give den æble. Yes. 3, 2, 1, go! Okay, jeg håber, vi får noget godt den her gang. Noget rigtig godt. Ja. Please sige, vi har fået noget godt. Hvad har vi fået? Okay, du fik en kanin. Den er sød nok. Ja, den er sød. Og jeg har fået en rød panda. Det vil jeg sige, dem har jeg mange af. Har du også mange af dem? Ja. Ja, okay. Så var det ikke så fantastisk. Men det har altså været rigtig hyggeligt, Beduna. Det har det. Jeg håber, du blev glad for dine pets, selvom det måske ikke var de bedste, du fik. Det er jeg ked af. Tusind tak for alle de søde pets. Det var da så lidt. Skulle det være en anden gang? Men jeg skal altså lige sælge et gyldent æble. Jeg kan da ikke bare gå rundt og stinke på den her måde. Men ej, jeg håber selvfølgelig, altså, om vi går ned og smider et like og tryk subscribe. Husk selvfølgelig at gå ind og tjekke Beduna ud, hvis I ikke allerede følger hende. Der vil selvfølgelig være et link i beskrivelsen. Og så må jeg også bare have det rigtig, rigtig godt til næste gang, vi ses. Hej hej! Hej hej!